Bogø, Sydhavsøernes perle. Hvis du flytter til Bogø, så kan du sejle med Ida-færgen, som muligvis er den pæneste pige på hele Bogø. Du kan også nyde en pizza på Bogøs lækre pizzeria, eller du kan have din båd liggende i Bogø Havn, som er en rigtig, rigtig hyggelig havn. Så har vi Bogø Mølle, som er bygget i 1852, og det er en gammel satan. Og ja, den er nyrenoveret, så hvis du er til kultur, så er det 100% Bogø Mølle, du skal komme til. Så har vi en af Bogøs fineste attraktioner, det er tennisbanerne. Og der kan man selvfølgelig komme op og spille tennis, hvis man har lyst til det, og melde sig ind i klubben. Og man kan være rigtig heldig om tirsdagen, der er der altså noget god tennis deroppe. Så kom op og kig. Og hvis du ikke er til tennis, så kan du komme op i Bogøhallen og spille badminton eller volley, og det er altså også super fedt. Så har vi Brugsen, som er det eneste indkøbscenter på Bogø. Men der er altså også rigtig dejligt, og der kan du melde dig til alle mulige foreninger og bingo, hvis du har lyst til det. Ja, så har vi en af Bogøs fineste natursteder, det er Skåningen, hvor at man kan bade og sejle, hvis man har lyst til det. Og som I kan se på billederne, der er altså dejlige sild nede der ved Skåningen. Og ja, huha! Og selvfølgelig har Bogø også en fodboldbane, og det skal alle byer selvfølgelig have, og vi har en lækker kunstbane, så hvis du er til fodbold, så kan du altså komme op og nyde noget god bold en gang imellem her, eller spille selv, hvis du har lyst til det. Ja, så har vi efterskolen og kostskolen og uddannelsessystemet her på Bogø, og det hænger alt sammen sammen, så dine børn kan komme ind i trygge rammer, hvor at de vil starte på SFO'en, og så rykke videre til kostskolen og eventuelt efterskolen bagefter. Og det skal siges, at efterskolen er en af de pæneste og flotteste arkitektoniske bygninger på hele Bogø, og det har nogle rigtig lækre faciliteter. Så ja, kom til Bogø. Der er dejlig uddannelse.